Hvor vi i de danske medier rapporterer om oprøret i Syrien, så fortæller vi historien om et demokratisk oprør, der bliver brutalt slået ned af en ond diktator. Men det er ren manipulation, mener Dansk Syrisk Forening. Oprørerne er nemlig slet ikke demokrater, og præsident Bashar al-Assad er slet ikke så brutal, som medierne gør ham til, mener foreningen, som derfor vil hjælpe os med at få et mere nuanceret billede af, hvad der foregår i Syrien. Men kan det passe, at danske medier er så meget på vildspor, eller er det Dansk Syrisk Forening, der er papegøjer for det syriske regime? Det skal vi debattere nu, og med i studiet har jeg to herrer, der begge har syrisk baggrund. Talsmanden for Dansk Syrisk Forening, Mohammed Rafut, og Naser Khader, der er udenrigsordfører for de konservative. Godmorgen til jer begge to. Godmorgen. Mohammed Rafut, du mener, at danske medier tegner et forkert billede af oprøret i Syrien. Hvad er det? Hvad er det, der ikke passer? Altså det, som vi har set på det sidste, at det har været flere fejl i de danske medier, for eksempel jeg nævner, det er, at de har vist for eksempel et billede, som stemt fra Syrien, hvor det der foregik tortur på, i fængslerne. Og så vi har set dagen efter, at DR har undskyldt, at det billede det stemt fra Irak-krigen denne gang. Lige for to dage siden, da præsidenten Bashar al-Assad har holdt en tale, dagen efter, det blev fuldstændig oversat upræcist og ukorrekt oversættelse af hans tale. Og der har vi kontaktet DR og forklaret dem om fejlen, og de kunne godt se, at det har været en fejl, hvor de har undskyldt dagen efter, at det var upræcis og direkte oversættelse. Men Naser Khader, du følger jo selvfølgelig også den her situation tæt, og det her, som Mohammed Mahfoud siger, det er jo rigtigt, der er problemer med at få det sande billede. Jamen det er der, og det er fordi Syrien er et lukket land. Altså syrerne vil ikke nu åbne op for hverken vestlig presse eller den arabiske presse. Den arabiske tv-station Al Jazeera bliver ved med at sige til de syriske myndigheder, hver gang de bliver interviewet, hvis I mener, at vi lyver, så åbn op, så vi kan komme ind og vise sandheden. Altså, hvis vi ikke kan komme ind, så har I noget at skjule. Det er rigtigt nok, der har været et par fejl. Det er rigtigt nok, der har været et par fejl, men den arabiske tv-station Al Jazeera påviste, at det er de syriske myndigheder, der sender de der billeder fra Irak ud til omverdenen, sådan så man kan miskreditere oppositionen. Det som jeg vil kommentere, at i går, der blev inviteret mange journalister og også ambassadører fra i Syrien til Jisr al-Shughur, hvor de har vist de massegrave og de massakre, som blev i hvert fald gjort imod sikkerhedsstyrkerne derovre. Men efter den invitation til dem, vi har ikke set et eneste billede fra medierne. Det bliver ikke kommenteret den sag. Og da udenrigsministeriet i Syrien har spurgt journalisterne, men I har set, I har kigget, I har fundet ud af, at det var en massakre derovre. Men hvorfor har I ikke snakket, eller hvem har snakket? Det var en journalist, som sagde til ham, det var ingen, som har skrevet eller snakket om det her. Udenrigsministeriet spurgte, hvorfor tror du det? Det er fordi de journalisten mente, at ingen gider høre på sig. Jamen det der ser vi ofte i diktaturstater, ikke? Vi så også Gaddafis søn, han kører rundt med nogle udenlandske journalister i steder, der var iscenesat, ikke? Hvor folk spontant i gåsøjne gik ud og sagde, at vi elsker Gaddafi. Men altså, jeg synes, vi skal holde os til facts. Human Rights Watch, de udgav en rapport den 1. juni hvor, på 54 sider, hvor de har interviewet 50 ofre og vidner. De siger, at der er dræbt mindst 1.500 civile i Syrien. Amnesty International har også udgivet en rapport, der også bekræfter det. De arabiske menneskerettighedsorganisationer, de rapporterer også, at mindst 1.500 er blevet dræbt. De har navne på dem, jamen, og mange fængslet. Benægter du facts? Nej, jeg benægter, men den største del af de 1.500 mennesker, som blev dræbt i Syrien, de var fra sikkerhedsstyrket og fra politifolk. Det er simpelthen ikke rigtigt. Det er simpelthen ikke, så har du ikke læst de der rapporter. 120 sikkerhedsstyrker blev massakreret i Jisr al-Shughur. 1.500 civile, der er blevet dræbt. Altså, det kommer jo an på, hvordan man vælger at læse de her tal, men Naser Khader, hvis du ligesom skal sætte ord på, hvad er det for et ærne Dansk Syrisk Forening er ude i her? Jamen, de er jo papegøjer for regimet. Hvor er du uenig med regimet, altså, Mahmoud? Hvor er det, du er uenig med regimet? Altså, jeg synes for prøv at fortælle mig, hvor du er uenig med regimet. Jeg skal nok svare dig, men to sekunder, fordi vi bliver kaldt kujoner, hjernevasket, stikker,
papagoja. Jeg ved ikke, hvad Nasser Kader finder på til næste gang, men det jeg synes, at vi har vores holdning her i Danmark. Vi er syrere, og vi har en holdning, og vi har en mening. Må lige høre, hvor du uenig med regimet? Ja, jeg er enig med regimet i Syrien. Er du enig helt 100%? Altså, det er rigtigt, at det har været i starten nogle fredelige demonstranter, men desværre, at de ekstremister i Syrien, som vi har problemer med i hele verden, har overtaget kampen og begyndt at skyde på sikkerhedsstyrker, civile befolkning, lave eller danne en splittelse mellem den syriske befolkning og Bashar al-Assad. Det vil sige, hele verden lyver, og det eneste, der taler sandt, det er regimet. Altså ja, FN lyver, Amnesty International lyver, de udenlandske diplomater i Syrien lyver, de tyrkiske diplomater, der er gode venner med Syrien, altså, de lyver. Altså, alle lyver, det eneste, der taler sandt, det er regimet. Det har påvist i går, at i Tyrkiet, de har oprettet den kamp til flytning 10 dage. 10 dage inden militæret gik ind i Jisr-e-Shuur. Det vil sige, at det hele var planlagt. Det var planlagt til at skabe en flytningsstrøm til Tyrkiet, hvor det vil vise verden, at nu har vi et problem med flytningen, til at lægge endnu mere pres på præsidenten Bashar al-Assad. Men lad mig lige vende tilbage til noget af det, som du siger, Mohammed Mahfoud, at demonstranterne er slet ikke demokrater, det er islamister. Nasser Kader, vi har set i nogle af de andre lande, hvor der har været revolution og oprør, Egypten, Libyen osv., at islamistiske bevægelser har spillet en rolle. Hvordan kan du være sikker på, at islamister fra nabolandene, for eksempel fra Saudi-Arabien, ikke udnytter uroen til at skabe borgerkrig og splittelse i Syrien? Det er simpelthen ikke rigtigt, det du siger. Islamisterne har ikke haft en rolle i Egypten. Det er jo unge mennesker, der vil have frihed. Islamisterne fik baghjul i Egypten. Det gjorde det også i Tunis. Altså, det er sådan med de der regimer. Hver gang de er presset, så siger de islamister. Hvis vi bliver fjernet, så får I nogen, der er værre. Jeg var med det udenrigspolitiske nævn i Syrien sidste år, og jeg spurgte selv, Assad, hvad synes du om islamisterne som general? Så sagde han, jamen, de er farlige for verdensfred, men vi har ikke nogen i Syrien. Lige pludselig er de overalt, men regimet bliver ved med at sige, det er islamister, det er banditter, og så, men vi har ikke set billeder af dem endnu. Altså, hvor er de? Ja, men de har vist mange billeder af ekstremister og terrorister i Syrien, men det er bare her i Vesten, vi har ikke set noget. Det er problemet, at vi ser kun det, som er imod præsidenten, og det er faktisk vores mål i denne forening her, Dansk-Syrisk Forening. Og jeg vil opfordre alle danskere, som interesserer sig for at se sandheden, og for at se den anden historie, til at nej, de kigger ind, fordi vi kigger ikke kun på den syriske TV. Vores første kilde, det er vores familie i Syrien. Jeg har ikke fået svaret på mit spørgsmål. Hvor er du uenig med regimet? Du gentager alt det, regimet siger. Du gentager alt det, Syrisk TV siger. Nej, hvor er du uenig? Du har Nasser Kader stillet det spørgsmål 4 gange, og vi kan nå at få svar på det. Mohammed Mahfoud, hvor er du uenig med regimet? Hvilket regime? Det syriske regime. Altså, jeg er enig med ham. Han har lige udskrevet valg. Han har altid... Han har ikke udskrevet valg. Det har han sagt til september. Til september, det bliver udskrevet valg. Med mindre oppositionen, de vil have lidt mere tid til at organisere sig. Han har gået i kompromis. Altså, med det bekræfter, at de er regimes papegøjer. Der er ikke et punkt, hvor de er uenige med regimet. Jeg synes simpelthen, det er mangel på respekt over de 1500 civile, der er blevet dræbt. De mange tusinde, der er fængslet. En af mine fætres to sønner, de er stadigvæk fængslet. Jeg synes simpelthen, det er mangel på respekt over for de mennesker, at du benægter facts. Jamen, det kommer an på, hvad er det, de har gjort? Hvorfor de bliver fængslet i Syrien? De er ude at demonstrere, fordi de vil have frihed. Altså, det er derfor, de bliver fængslet. De har kun anholdt nogle banditter, bevåbnede folk, som skød på politiet og på sikkerhed. Det er simpelthen mangel på respekt over for demokraterne. Det har vi forstået af de pointe, Nasser Kader. Tak fordi du kom, og tak også til Mohammed Mahfoud fra Dansk Syrisk Forening.